Godmorgen. Vi er lige stået op. Og vi er meget trætte. Laura er lige kommet med maden. Hvad er der galt, Malene? Malene har det ikke særlig godt. Hvordan har du det? Hvorfor har du det dårligt? Hej. Vi skal snart sådan der have fokus, tror vi. Der er i hvert fald kommet åbningstiden. Og dufter godt. Og har dufter med. Vi er rigtig sulte. Vi er lige spillet med til dør og kæft. Hun vandt, og hun er virkelig, virkelig lukket hende. Så ja, vi er sultne, og vi er bare gerne at lave sig. Men Lene, hun har fået det vildt dårligt, og hun har fået til at leve. Så hun har det ikke særlig godt, men vi andre vil. Vi holder ud, men det er kedeligt. Hej så. Hvorfor slukker den ikke? Hvem fanden sætter dyr i bur?